Goddag og velkommen til Hurtignyhederne. Så godt kender jeg dem ikke endnu. I dag, der skal vi lave en udfordring, som vi har fået anbefalet. Yes. Og det er rå løg-udfordringen. Jeg kan ikke lide rå løg. Jeg kan lide alt mad. Hun elsker alt. Men når jeg får et løg i munden, så er jeg en af de der... Hun hader løg. Det får mig til at græde. Derfor har vi vores dykkerbriller på. Og jeg har pandehåren ude foran, så det ligner bare, at jeg ser fucking dum ud. Og jeg bryder mig heller ikke om løg. Og kommer vi ikke til at have en dyst kørende? Men det har vi. Vi er begge to mega konkurrerende. Ja, i hvert fald mod hinanden. Nej, du mod alle, ikke? Jeg er bare enormt meget mod dig, og så mod Filippe. Hendes kæreste. Hey, jeg sidder der og slår på løgene. Den der verdensrekord. På 43 sekunder spiser han et helt løg. Og så siger vi, hvor meget vi kan spise på 1 minut. Vi sætter en timer her på telefonen. Jeg tror altså lige at tage mine goggles på. 3, 2, 1. Oh my god, det sviger min næse nu. Så går her minut. Ej, hvor er du lækker. Det er halvt løg. Det er rød vej. Og hun lyder. Hvad må man slukke det her ud? Det er ikke engang sjovt. Det gør det værre. Det gør det meget værre. Jeg bliver så meget stærkere. Hvor meget løg har du spist? Nå, skulle jeg vise det? Ja. Overvej, hvor meget løg jeg har spist. Kan I se det? Jeg tog bare de største bidder. Jeg følte mig virkelig god. Jeg var bare der. Ej, du. Jeg prøvede virkelig. Fra den ultimative løghader. Prøv lige at se. Kana, vil du så udnævne vinderen? Du er knap nok kommet ind. Jeg synes ikke, det smagte særlig godt. Jeg tror ikke, det var mig, der vandt den her. Så er det 2-0 nu. Til mig. Det er virkelig fedt. Jeg glæder mig virkelig meget til at få de her briller af. Det var så vores rå løg udfordring. Tak fordi I så med. Hej hej.